Og hvis du vi har lidt mere frasering, så kunne vi for eksempel at du holder tonen indtil du starter. Lidt mere. Ja. Jeg har måttet tømme nogle ølflasker og nogle vinflasker de seneste dage. Det har været ganske underholdende. Så har vi puttet lidt vand i, og nu er vi klar til at spille et lille stykke for jer. Og jeg tror ikke, det behøver så meget præsentation. Jeg ved, I kender den. Er I klar? Okay. Hvad siger I så? Okay. Sådan. Super. Den var sådan set fin.